예. Nå, ja. Upsa. Ja. Passer de ikke sammen? Jo, de passer sammen. Nå, ja, de passer sammen, de to der. Ja. Så I, det må heller lade være i fjernbetjeningen, tror vi. Sådan er det, ja. Okay. De to passer sammen. Ja, så passer de to sammen. Nej, det er ja. Bare for sjov. Ja, det er bare for sjov. Ja, ja, så prøv det der. Ja, okay. Ja. Sæt du da bare på bedstpladsen her. Ja, okay. Ja, de passer også sammen. Og så? Ja. Det er en hit, der kommer lidt om det. Ja. Nej! Nå, skal du bare se, nu samler vi, nu skal jeg nok samle det op. Nu skal bare se, nu samler vi det op. Nu samler Nikita, hun samler det op igen. Det gør Nikita, så samler vi det op. Ja, så samler vi det op. Det er to. Ja, de to, de to passer sammen, ja. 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 Mm.